Det vi er i gang med lige nu, det er at lave sådan en spaghettibrønd med alle vores vandrør, som jeg var meget bange for at skære for snært. Det har jeg så ikke gjort. Vi prøver at se her. De her rør, de skal slutte omkring. De skal nok slutte omkring her, så man skærer dem lidt længere, ikke? Der er så et, som jeg synes, jeg var lidt bange for, om det nu kunne, om det nu var langt nok. Det her er jo nok til at bygge et hus. Og man skal ikke regne på, hvad sådan noget rør koster. Man skal bare være glad for, at vi har lavet det langt nok. Alle vandrørene skal ende i et teknikskab inde i huset. Og der er det vigtigt, at man har mulighed for at mokke rundt med dem, og derfor må de ikke være støbt fast i beton. Og det vil sige, at nu laver vi en kasse, og så skruer vi små brædder ned alle mulige steder. Som altså skal holde betonen ude. Og der har Victor så lige husket mig på noget meget vigtigt. Når jeg nu skruer sådan en plade på her, som jo skulle kunne komme af igen, så er det jo rigtig vigtigt, at jeg enten sætter skruen ovenover, hvor betonen kommer til at gå fra, gå til, eller endnu smartere, sætter den her på indersiden, hvor der ikke kommer beton, så man kan få den af igen. Og det er sådan set noget, der gælder ret meget betonarbejde, det er, når man laver forme og udsparinger og sikrer, at man kan få det af igen. Skal jeg holde her? Spaghetti, spaghetti, spaghetti. Sådan. Så det er sådan noget, det er sådan noget lapværk her. Er det ikke bare, det er da konge det her. De kalder os spaghettikongerne.